Det jeg nu skal snakke om, det er emnet den gamle og den nye pagt. Og er der noget, der kan forvandle dit liv, tror jeg, så er det det her emne. Det kan godt være, det lyder lidt langhårdt, den gamle og den nye pagt, men det er faktisk rigtig, rigtig vigtigt. Og det er noget, der har forvandlet mit sind fuldstændig. Og mine tanker omkring helbredelse, hvordan Gud han behandlede mennesker i den gamle pagt, og hvordan han behandler mennesker i den nye pagt. Og ikke blande de her to pagter sammen, fordi så får man et meget, meget sløret billede af, hvordan helbredelse det er. Og jeg kan godt forstå, at mennesker de tænker, jamen det er ikke altid Guds vilje, at mennesker skal være rask, hvis man begynder at blande den gamle pagt ind i emnet helbredelse. Lad os prøve at læse her til at starte med Hebræerne 8 og vers 6. Men nu har Kristus fået en langt højere tjeneste, i det han er formidlet af en bedre pagt, der er lovfæstet ved bedre løfter. Okay? Så det han siger her, det er, at det er en bedre pagt, og den har bedre løfter. Det er vigtigt at få med. For havde den første pagt ikke været at dadle, havde der ikke været brug for en anden i stedet. Det er lidt et gammelt ord, så lad os lige prøve at høre, hvad hverdagsdansk siger. Og det er fra vers 7 stadigvæk. Hvis den første pagt havde slået til, havde det ikke været nødvendigt at erstatte den med en anden. Men Gud var ikke tilfreds med den gamle pagt. Prøv at lægge mærke til her, at Gud han var ikke tilfreds med den gamle pagt. Derfor blev han nødt til at erstatte den gamle pagt med den nye pagt. Det vil sige, den gamle pagt, den duer ikke mere, den må vi skrotte som kristne. Og så må vi se, hvad indeholder den nye pagt. Og så må vi lægge fokus på den nye pagt. Men hvornår starter den nye pagt egentlig? Ja, teknisk set så starter den nye pagt. Den starter jo i det sidste kapitel i Matthæus, Markus, Lukas evangeliet. Og så de sidste 2 kapitler i Johannes evangeliet, og så frem efter. Fordi det er efter Jesu død. Så jeg vil prøve at udfordre dig. Prøv at tage det næste halvårs tid her. Og prøv kun at læse i den nye pagt. Prøv kun at læse det sidste kapitel i Matthæus, Markus, Lukas, og de sidste 2 kapitler i Johannes evangeliet, og så frem efter. Så prøv at studere emner som helbredelse. Prøv at studere emner som frelse, som dåb, Helligåndens fylde osv. Og du vil få et meget anderledes billede, end hvad du er vant til, hvis du har blandet den gamle pagt med den nye i hvert fald. Men er der noget, der har hjulpet mig i forståelsen af den gamle og den nye pagt, så er det en historie, som Corey Blake han har fortalt. Og jeg vil prøve at gengive den her. Prøv at forestille dig en politimand, der kommer gående. Og han ser i det fjerne, der ser han en bankrøver. Han sniger sig hen på bankrøveren og overfalder. Og han tager rigtig hårdt fat i den her bankrøver. Og han behandler ham lidt hårdt. Må han det? Ja, det må han gerne. Selvfølgelig må han det, fordi han er jo en politibetjent. Og en bankrøver, han skal jo behandles som lidt hårdt. Det siger loven, at han må gerne tage lidt hårdt fat i ham. Det er hans pligt. Han skal fange ham. Han skal holde ham fast. Og så tager han ham hen, og han bliver varetægtsfængslet, den her bankrøver. Lad os nu sige, at han får 2 års fængsel for det her. Og lad os nu sige, at han kommer ud af fængslet her 2 år efter, og så møder de hinanden igen. Den helt samme politibetjent sammen med bankrøveren. Må politibetjenten så gerne gå hen og tage rigtig hårdt fat i ham, som han gjorde første gang? Nej. Hvorfor ikke? Fordi straffen er sonet. Straffen er betalt. Bankrøveren han har sædet sin straf af. Og sådan er det egentlig også med den gamle og den nye pagt. I den nye pagt, der er Jesus kommet ind i billedet. Jesus Gud, han elsker jo verden så højt, at han sendte sin egen søn for at betale straffen for din og min synd. Kan du se det? Og dermed så kan Gud behandle os på en helt anden måde, fordi straffen er betalt. Man kan også sammenligne det med en computer, et styresystem. For 12 år siden, der havde vi noget, der hed Windows 2000. Og det gjorde det, den skulle dengang.
Den åbnede de programmer, der var tilgængelige dengang. Men satte vi Windows 2000 i vores computer i dag, jamen så vil den ikke gøre det, den skulle. I dag der har vi noget, der er langt bedre. Vi har Windows 7, der kan åbne langt flere programmer. Og sådan er det egentlig også med den gamle og den nye pagt. Den gamle pagt, den gjorde det, den skulle dengang. Men vi har bare noget, der er langt, langt bedre i dag. Den nye pagt. Så vi må prøve at lægge fokus på den nye pagt. Lad os prøve at tage et eksempel her fra Bibelen, Hebræerne 1, vers 1 og 2, hvor det ligesom skelner imellem den gamle pagtstid og den nye pagt, og ser lidt på forskellen. Nu handler det ikke så omkring helbredelse lige her, men lad os nu prøve at se på det alligevel. Mangfoldige gange og på mangfoldige måder har Gud i fortiden talt til fædrene gennem profeterne. Så det vil sige, i gamle pagt, der talte Gud til mennesker igennem nogle profeter. Hvis vi så går over i vers 2, hvor vi er over i den nye pagt, der står der, men nu ved dagens ende har han talt til os gennem sin søn, hvem han har indsat som arving til alle ting osv. Kan I se det? Nu her ved dagens ende, så har han talt til os gennem sin søn. Det vil sige, os der lever i den nye pagt, vi har Jesus boende inde i os. Og han kan tale til os alle sammen. Vi har ikke brug for, som i det gamle pagt, at Gud han talte igennem nogle bestemte mennesker. Vi har ikke brug for, at Gud han taler til os igennem en præst eller igennem nogle profeter. Nej. Jesus han siger jo, mine får, de hører min røst. Og når han bor inde i os, og det gør han jo, hvis du er født på ny, jamen så burde du også høre hans røst. Så burde du høre hans stemme. Og han kan tale til dig, fordi han bor inde i dig. Hans ånd, den bor inde i dig. Og det er et kæmpe privilegium, vi har i den nye pagt, i forhold til dem, der levede i den gamle pagt. Jeg siger ikke, at Gud han ikke bruger profeter til at tale ind over vores land. Det gør han stadigvæk. Men vi har alle sammen mulighed for at høre fra Gud i dag. Helt individuelt. Og det er så vildt. Det er bare én ting, som er forskellen på den nye pagt og den gamle pagt. Hvis du har lyst til at studere andre steder i Bibelen, hvor man ser forskellen på den gamle og den nye pagt, så prøv at læse 1. Korinther 2, vers 6, og så prøv at læse frem efter der. Og prøv også at bruge hverdagsdansk, den er lidt mere forståelig. Prøv at studere hele det der kapitel der, og så prøv at se, hvordan at nu, der har vi Guds ånd boende inde i os. Og Guds ånd, han kender alle Guds tanker. Og det er jo fuldstændig vildt, at vi har en del af Gud boende inde i os. Og den slutter af med, at vi har Kristi tanker. Vi har Kristi tanker. Så når Helligånden han bor inde i dig, så burde vi egentlig vide, hvad Guds vilje den egentlig er. Fordi vi har Helligånden inde i os til at fortælle os det. Så jeg vil sige, lad være med at sammenligne dig med mennesker i den gamle pagt overhovedet. Lad være med at sammenligne dig med Job, som der er mange mennesker, der gør. De siger, jamen jeg er syg, jeg har det ligesom Job. Gud han bruger djævlen til at straffe mig, ligesom han gjorde ved Job. Nej. Du må ikke sammenligne dig med folk fra det gamle testament overhovedet. Du kan ikke engang sammenligne dig egentlig. I teorien kan du ikke engang sammenligne dig med disciplen. De levede jo også i den gamle pagt. Hvis du vil have noget i Matthæus, Markus, Lukas, du kan sammenligne med, så er det jo Jesus. Han har jo Helligånden boende inde i sig, ligesom vi også har Helligånden boende inde i os. Så lad være med, som sagt, at sammenligne det med Job. Og lad os lige prøve at tage Jobs situation, fordi der er rigtig mange, der bruger Job som et billede på, hvordan de har det. Og for det første vil jeg sige, hvis vi prøver lige at kigge på Job, så er det jo ikke sådan, at Gud han sidder oppe i himlen, og så kigger ned på Job, og så tænker han, Job han har det for godt. Jeg har velsignet ham for meget, så derfor så ønsker jeg, at jeg tillader djævlen at gå imod Job. Det er jo ikke Guds idé. Det er jo ikke Gud, der lige pludselig får en eller anden idé om, at nu vil han straffe Job.
Nej, det er djævlen, der er 100% ond, der kommer imod, eller der går ind til Gud, og så siger han, Gud, hvis du fjerner alle velsignelserne fra Job, så vil han forbande dig, så vil han gå væk fra dig. Og det vil Gud bevise over for djævlen, at det ikke passede, og derfor tillod han det. Så det er altså djævlen, der er fuldstændig ond. Og man kan se, hvordan et menneskes liv, hvad der sker med et menneske, når djævlen han får 100% råderum i et menneskes liv, så bliver det smadret totalt, det liv. Og det beviser bare, at alt skidt, det kommer fra djævlen. I kapitel 42, vers 10, der står det, at det var Gud, der friede Job. Det var Gud, der friede Job. Så igen har vi en Gud, der frier ham, og vi har en djævel, der går imod ham. Og det står også et sted i starten af Job, at det var djævlen, der plagede Job med bylder, osv. Og til allersidst så står det, at Gud han velsignede Job, men han gav ham dobbelt velsignelse. Han gav ham en dobbelt velsignelse. Prøv at tænke, hvor god Gud han er. Der er nogle mennesker. Nu er jeg ikke teolog, og jeg kan ikke græsk og hebraisk og alle de her ting. Men der er nogle mennesker, der har sagt, at Jobs lidelseshistorie her, lidelsesperiode, den varede cirka 9 måneder. Hvis det passer, jamen så vil jeg sige, hvis du sammenligner dig med Job, så lad være med at være syg mere end 9 måneder. Og bagefter de 9 måneder, så skal du blive dobbelt velsignet af Gud. Lad være med at tænke, at nu har jeg været syg med en diskusprolaps i 20 år, og jeg ligner Job. Nej. Hvis du skal ligne Job, så er det en kort periode, og så vil han dobbelt velsigne dig bagefter. Men for det tredje, så vil jeg sige, lad være med overhovedet at sammenligne dig med Job, fordi han er fra den gamle pagt. Sammenligne dig med mennesker fra den nye pagt. Og dit forbillede, det må være Jesus, det må ikke være Job.